er blevet professionel røver inde i Minecraft. Ja, du hørte nemlig helt rigtigt. Jeg er blevet røver. Det betyder også, at jeg røver forskellige huse og alt muligt andet. Men alting går ikke helt efter planen. Men det kan I jo bare selv få lov til at se. Bare rolig, Cruella. Jeg kunne aldrig finde på at stjæle noget fra dig. Du er nemlig også på mit merchandise. Hvis I ikke vidste allerede, folk, så kan man altså købe min merchandise på geek.dk/jtcmc. Og det kan så klart anbefales. Jeg vil selv påstå, at det er noget, der fødes i merchandise i hele Danmark. Så hvis I ikke allerede har tjekket ud, så tjek det ud lige nu på det øverste link i beskrivelsen. Men lad os så gå i gang med videoen. By the way, er du ikke subscribed, så skynd dig ned og subscribe. Det er altså helt gratis. Og der er faktisk ingen grund til, at du ikke gør det. Så bare gå ned og tryk på subscribe. Så hjælper du mig på vej mod 50.000 abonnenter. Okay, folkens. Jeg står lige nu et stykke ude fra byen. Jeg ved ikke, om I kan fornemme den dernede. Det tror jeg godt, man kan faktisk. Men jeg har planlagt noget ret vildt, fordi noget af dem fra byen ikke rigtig ved, det er, at jeg er blevet totalt mestertyv. Netop, jeg er nemlig blevet en røver. Jeg er nemlig begyndt at stjæle for folk i byen og tjene en masse på monitors og monitor på det. Og jeg bliver sindssygt rig på den måde. Det er faktisk, altså, jeg har gjort det et stykke tid nu, ikke? Men der er ikke nogen, der har opdaget mig. Og nu skal I bare lige prøve at se, fordi jeg har nemlig fået lavet mig en mega vild hule, hvor jeg har alle mine 20 koster. Eller rettere sagt, jeg har ikke rigtig fået styrtet så meget endnu, så egentlig er ikke rigtig nogen 20 koster, men jeg har skaffet nogle ting, så jeg er klar til at stjæle. Og det er det, vi skal gøre i dag. Vi skal stjæle nemlig. Og det er altså lige herinde, at min 20 hule ligger. Eller røverhule, whatever, hvad man nu vil kalde det, ikke? Men nu skal I bare se løjer, fordi det ligner jo ikke, der er noget, vel? Altså, det her, det ligner den mest tomme hule nogensinde, og det ligner bare, altså, det ligner bare noget dårligt noget, ikke? Altså, hvis man så det her som en normal person, der bare ikke går forbi, så tror jeg, man vil løbe derind, og så vil man tænke, nå, okay, der var ingenting, og så vil man løbe væk igen, ikke? Prøv lige at se det der vilde hus deroppe. Jeg kan godt love jer for, det skal vi røve. Det er vi nødt til. Oh my god, lad os løbe ind her, og så lad os lige se. Fordi det er nemlig ikke bare ingenting, det her. Nej, nej. Jeg har nemlig brugt min tid meget fornuftigt på at lave en hemmelig gang indenfor. Lige her. Og man kan så svømme indenfra ud. Perfekt, sådan der. Som I kan se her, så har jeg noget sikring på. Fordi man skal ikke bare løbe ind. Der dør man altså faktisk, hvis man løber igennem. Og det er ikke så smart. Altså, der er laser for. Men det man kan gøre, det er, at man kan kigge lige herover, hvor jeg har lavet et hul i muren. Og hvis man trykker her. Boop. Så er der ingen laser mere. Og det betyder, at man har fri adgang indtil. Så skal man bare lige huske at tænde igen, når man løber ud, ikke? Men altså, det er fint nok. Lad os se her. Det jeg har lavet her, det er en plan, eller planer over røverier. Og så står der her. Judiks hus. Det skal vi røve på et tidspunkt, men det bliver ikke lige i dag, tror jeg ikke. Men det skal jeg 100% have røvet. Det er helt sikkert. Så er der fru Hansens kælder. Altså, der må vi lige se, hvordan det første røveri går, og så ser vi, om det kan give mening, ikke? Lavsbæreri. Jamen altså, det skal jeg have røvet på et tidspunkt, men jeg tror faktisk ikke, der er så meget værdifuldt derinde lige nu, så vi venter lige til Lavs at skaffe det bedre ting derovre. Kongens sommerhus. Det skal vi 100% have stjålet. Fra det der ligger derovre, det er det, jeg lige viste jer før. Politiets forbrydervogn. Den er lidt mere risky. Der tror jeg, vi skal have nogle gode ting, før vi lige røver politiets forbrydervogn. Det tror jeg godt, at vi skal. Men noget, vi skal starte med, det er altså kongens sommerhus. Og så, hvis det går godt, så røver vi fru Hansens kælder. Det er helt sikkert. Hvad er det herovre? Altså, jeg ved ikke engang, hvad det her er. Jeg har bare fået sat det op, men jeg har aldrig fundet ud af, hvad det er, jeg har fået i den. Det ser meget giftigt ud, faktisk. Virkelig giftigt. Nu skal I bare se løjer. Herovre, der har jeg mine ting, som er gjort fuldstændig klar til, at vi skal stjæle. For herinde, hvis man bare tager 1, 2, 3, 4, nemmeste kode i verden, så kommer man ind, hvor jeg har min oak trapdoors, steel lockpicks, hvis det er, vi skal låse en dør op. Og vi har også nogle forskellige tools. Oh my god, oh my god. Jens, lad være. Hvorfor går jeg også ind i lava? Jesus, jeg kunne have gjort alt muligt andet, men at gå ind i lava, det er da godt nok det dummeste, jeg nogensinde har gjort. Hold da op. Hvor er det dumt. Men jeg har også en stol her, man kan sidde på. Det er, hvis man nu lige får brug for at slappe af herinde, så kan man sidde nede på den der træstube der. Det er ret smart. Nu skal I se det vildeste, jeg overhovedet har lavet. Oh my god, jeg prøver at overveje den her 20-maske. Den ser seriøst godt ud på, hvor den gør. Men det vildeste, jeg har lavet herinde, det er altså mit armor. Fordi, som I nok kan se, så passer det røde tøj måske ikke lige så godt, hvis det er, jeg skal holde mig skjult rundt i byen, vel? Men hvis man trykker på den knap, der sidder lige her, så sker det her. Bum! Der har jeg mit armor, nemlig. Så hvis jeg lige tager det af her, tager det på og trykker igen, så bliver den fyret ned. Sådan der! Så er der altså intet armor herinde. Det er fuldstændig genialt. Og det betyder altså også, at jeg nu er fuldstændig påklædt til faktisk at tage ud og begå mit første røveri. Og jeg glæder mig lidt til det her. Det gør jeg godt nok. Fordi der kan ske mange ting, når man er ude til det sted. Det kan der altså. Okay, jeg tror, det er en lille smule vigtigt, at nu hvor vi kommer over til byen, så skal vi lige holde lav profil, ikke? Altså, jeg står i fuldstændig røvertøj, i sort tøj, og skjuler mig ret godt, ikke? Men vi skal ind igennem porten lige herover. Hvis jeg ikke kommer ind igennem der, så kommer vi ikke særlig meget længere. Det tror jeg altså ikke lige, vi gør. Men vi skal lige prøve at se, fordi der er nogle vagter rundt omkring i byen, og vi skal lige passe på, at vi ikke bliver opdaget af nogen af dem. Det vil virkelig være. Se, der står faktisk en vagt lige der. Ser han mig, hvis jeg smadrer hul her? Jeg er ikke sikker. Okay, han kommer herover. Han kommer herover. Kan du lige gå væk, vagt? Kig den anden vej. Oh, ja, han går den anden vej. Ser han mig? Han har ikke set mig endnu. Please, kan vi komme ind her? Han har set mig. Oh my god, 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 oh my god. Gå væk, gå væk, gå væk. Ah, okay.
okay, vi skal væk herfra, vi skal væk herfra, vi skal væk herfra. Okay, der er nogle senge herinde. Han er ikke efter mig, vel? Nej, han er væk. Super. Han mistede færden af mig. Super, super, super. Okay, vi er nødt til lige at rende rundt her, og jeg skal lige finde vejen ind til slottet, eller ind til kongens sommerhus, som det så er. Vi skal bare lige sørge for at holde os væk fra alle vagterne, der går rundt i byen. Der går ret mange vagter rundt, skal lige siges. Det er lidt svært at holde sig væk derfra, det er det godt nok. Der er over det hele. Der er også en vagt. Det der, han har set mig allerede. Okay, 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 okay. Den her vej, den her vej, Jettis. Den her vej. Nej, der er flere vagter, der er flere vagter, der er flere vagter. Oh my god. Op under her. Under her. Yes, okay. Og de er ikke efter mig, vel? Nej. Okay, ham der er stadig efter mig. Gider du smut med dig, mester? Gider du smut med dig? Jeg har ikke lyst til at kæmpe mod dig. Det er for dit eget bedste. Du kommer til at dø, hvis du går på. Okay, fint nok. Han gav op. Han gav op. Super. Okay, hvis vi sniger os langt her, så tror jeg faktisk, vi har en ret god sandsynlighed for at kunne bryde ind. Kan vi se igennem her? Det kan vi faktisk. Det er lige før, at vi skal smadre hul her. Det gør vi. Det er det, vi gør. Prøv lige at se her. Nu er vi indenfor faktisk, men der er vagter over det hele. Er der ikke også vagter derover egentlig? Det er jeg ret sikker på, der er. Står der ikke vagter? Så hvis jeg havde taget indgangen, så tror jeg muligvis, vi havde været færdige. Havde vi ikke det? Jo, der står vagter. Der står to vagter. De står og snakker sammen derude. Ja, jeg er glad for, at jeg ikke tog den vej. Det er jeg meget glad for. Vi skal se, om vi kan snige os ind igennem huset her på en eller anden måde. Men det ser ud som om, at der står en del vagter her. Der er i hvert fald tre. Der er en med horn deroppe. Der er to der. Ja, vi holder afstand. God afstand til jer, mester. Vi skal bare lige rundt her. Bare den her vej rundt. Altså, hvad er der herinde bag dørene? Der er ikke nogen vagter her. Eller hvad? Er der det? Snige, snige, snige. Okay, her. Der er faktisk mennesker derinde. Jeg kunne se, der var vagt. Han kan ikke se mig igennem vinduet. Jeg tror, de her vagter er... kan ikke se igennem vinduer. Det ser ud som om, der er en masse gode hjelme og almulade deroppe. Det skal vi have fat på. Det er vi nødt til at få fat på en eller anden måde. Men hvordan vi kommer derop og får fat på det, det ved jeg ikke helt. Jeg tror, vi er nødt til at komme ind igennem den normale indgang. Kan vi snige os op her, uden at du opdager mig? Han opdager mig 100%. Ja, han har set mig. Han har set mig. Han har set mig. Jettis! Nej, nej! Oh my god! Wow, de skader! Wow, de skader! Gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk! Oh my god! De er lige hænder på mig. De er seriøst lige hænder på mig. Flere vagter, flere vagter, flere vagter, flere vagter. Oh my god, oh my god, oh my god! Hvorfor skader de så meget? Hvorfor skader de så meget? Kan vi distrahere dem? Et eller andet? Jeg ved ikke engang, om jeg kan distrahere dem. Det kan jeg ikke. Okay, vi løber ind. Vi løber ind. Der er ikke noget at gøre her. De er alle sammen efter mig. Okay, vi lukker en dør i hovedet på dem. There we go. Det er under renovation, tror jeg. Jeg tror, det er ved at blive renoveret, det her område. Det er derfor, der er hul over det hele. De er ved at få lagt nyt gulv eller sådan noget, tror jeg. Okay, hvad hvis vi bare fortsætter ind igennem huset? Det må være den, vi skal, ikke? Er der noget her? Staff kitchen. Det vil sige køkkenet. Det burde ligge hernede. Er det her køkkenet? Okay, det er fuldstændig tomt herinde. Jeg tror virkelig, de er ved at få renoveret det her område. Det tror jeg, de er. Hvad er der ovenpå? Fordi måske vi kan finde en vej ned oppefra. Det virker ikke til, at der er noget ovenpå, faktisk. Og jeg skal også passe på, at der ikke er vagter. Tænk, hvis der var vagter ovenpå, så er jeg så fanget heroppe. Det her, det er genialt, det jeg lige har fundet på. Hvis vi hopper ned på taget her, så kan jeg teknisk set snige mig ned igennem taget. Ned for at få fat på 20, eller ikke på 20 koster, det er ikke 20 koster, før jeg har taget dem. Men snige os ned her, hvis jeg smadrer hul ind i huset. Kan de se mig? De har ikke set mig endnu. Kan vi snige os ned bag ved det her, uden de ser mig? Det tror jeg godt, vi kan. Prøver. Oh my god, vi er nede. En charme! Level 100! Vent. Okay, det er genialt. Det er genialt, det her. Der er sindssygt svært. What? Okay, det er sindssygt ting, det her. Ja, ja. Altså, held og lykke, siger jeg da bare. Vi skal have det hele med. Hvordan, vi skal bare have alt det værdifulde med. Vi tager alt det værdifulde. Nej, evoker spawnex. Det skal vi ikke bruge til noget. Okay, hvis vi skal komme ud herfra i live, så tror jeg, vi er nødt til at tage protection 100 armor på. Og thorns 100. Og hvad skal vi ellers bruge? Hvordan, vi bruger bare det her svært. Det er det, vi gør. Hvad så, vagter? Hvad så? Der! Okay. Dø med dig. Dø med dig. Oh my god. Hvorfor er de så stærke? Hvorfor er den så stærk? Mester! Hvorfor? Jeg fik den ud. Jeg fik den ud. Okay. Hvad er der mere? Flere forns 100? Ja, tak. Hvad er det der for et svær? Det er et svær mere af dem her, men bare hvor de har full durability. Lad os få det hele med. Vi skal have det hele. Det skal vi godt nok. Alt det her også. Der er emeralder, vi kan tage med. Ja, tak. Nu skal vi bare ud herfra. Vi er nødt til at komme ud herfra, men lad os få ud. Ham der er vejen først. Okay. Han slår hårdt, han slår hårdt. Han prøver i hvert fald sit bedste. Men han har sindssygt godt armor på. Hvad sker der også lige for, han har så godt armor? Kan du dø med dig, mester? Sådan der. Perfekt. Vi skal ud herfra. Smadre bare hold her, tænker jeg. Og så løber vi. Vi er dem, der er løbet. Vi er dem, der er løbet, og det kan ikke gå hurtigt nok. Vi skal tilbage til hulen. Tilbage til 20-hulen. Okay. Er det ikke den her vej? Det må... Vent, var det den her vej? Jeg tror, det var den her vej. Det var heroverfra, hvor vi kom, ikke? Jeg tror, det var. Men jeg havde den økse før, havde jeg ikke? Eller glemte jeg at tage den i kisten før? Hvordan er vi nødt til at løbe tilbage og kigge efter min økse? Mistede jeg min økse herinde? Jeg ved det virkelig ikke. Den skulle ikke her. Der er den. Jeg fandt min økse. Godt, godt, godt.
Vi kan droppe det der spruce fence og få fat i et eller andet. Nogle gode bukser. Det gør vi sådan der. Det der tager vi med. Det er vigtigt, at vi har så meget som overhovedet muligt. Nu skal der løbes. Og vi løber oppe på muren for at komme hurtigere ud. Det gør vi godt nok. Oh, oh my god. Vi slipper seriøst væk fra det her. Det er jo fuldstændig sindssygt. Man kan se min grotte herovre, og de aner ikke, hvor den er henne. Oh, jeg skal bare over og lægge alle tyvekosterne ind i kisten. Og så er vi allerede klar til at røve fru Hansen. Jeg glæder mig så meget til det her. Det gør jeg godt nok. Oh my god. Der er altså, de der ulve der. Altså, de så mig ikke engang stikke af derfra. Det er jo så genialt. Det er så genialt. Lad os løbe indenfor. There we go, vi er inde. Oh, vi havde også glemt at aktivere laseren. Der kunne i princippet være folk imens. Men jeg havde heldigvis taget alle tingene, så det gør ikke så meget, hvis der var kommet nogen. Lad os se her. Vi skal have smidt alt det her lækre noget ind i kisten. Vi har dog ikke plads til det hele, tror jeg faktisk ikke. Jo, det har vi da. Næsten. Vi mangler lige de der tre ting. Vi skal bare have normalt sort armor på, når vi skal rende rundt, tror jeg. Hvad kan vi tage med? Hvordan vi dropper nogle af tingene? Det gør vi. Fordi jeg har ikke plads til at have alt det her liggende. Det har jeg ikke. Vi dropper nogle af de der hjelme. Den der hjelm er dårlig. Den der hjelm er også dårlig. Så lad os få lagt det der ind i stedet for. Og tage en for en 100 hjelm. Det her, det dropper vi lava. Så er det clearet. Så får de heller ikke fat på det igen. Sådan der. Perfekt. Fru Hansens hus er jeg faktisk ikke helt sikker på, hvor det ligger. Det var et tip, jeg fik for noget tid siden. Om at fru Hansen, hun altså havde en masse værdifulde ting nede i hendes kælder. Men jeg er ikke sikker på, hvor den kælder er henne. Eller hvad jeg overhovedet kan bruge det til. Fordi jeg aner jo ikke noget om fru Hansen overhovedet. Men vi er nødt til at finde hendes hus. Spørgsmålet er bare lidt, hvordan jeg finder hendes hus, ikke? Jeg tror, vi er nødt til bare at løbe rundt i byen derinde. Og så se, om vi kan finde det. Men jeg tror samtidig, vi skal passe en lille smule på vagterne stadig. Fordi de er nok efter mig alligevel. Især fordi jeg kommer som ubydende gæst. Altså, jeg ligner ikke rigtig dem. Ja, vi skal passe på. Vi skal passe meget på. Jeg løber bare her. Løb, Tedis! Okay, kig på alle husene. Kig på alle husene. Hvad står der? Hvad står der? Hvad står der? Der står clubhouse. Det er klubhus. Det skal vi ikke ind i. Vi skal ikke ind i klubhuset. Det skal vi godt nok ikke. Det må være noget, der er lidt halvstort, ikke? Det må være noget, der er sådan lidt halvstort. Fordi jeg tror ikke, at fru Hansen ville bo et sted, hvor der ikke er noget inde i. Det ville være lidt mærkeligt. Kan vi se nogle... Wow, et stort slot derovre. Men jeg tror ikke, vi skal derovre. Det tror jeg godt nok ikke. Vi skal finde fru Hansens hus. Oh, der er nogle store hus herovre. Det kunne være noget af det. Måske. Jeg er ikke sikker. Men det kunne det godt være. Er det her noget... Nej, det ligner ruiner. Det er noget, der er ved at blive bygget. Oh my god. Jeg har aldrig fået så chok. Vagten var lige bag mig. Ja, vagten var lige bag mig. Jeg så slet ikke vagten der. Jeg har aldrig fået et større chok i hele mit liv, tror jeg ikke. Wow. Der står noget her på. Der er også låse på. Hvad står der? Fru Hansens hus. Genialt. Okay, så vi skal komme indenfor på en måde. Der står falske vagter hernede. Der er også nogle... Det er rigtige vagter derovre. Okay, golden eller gold-plated lockpick. Vi skal gætte koden. Det er vi nødt til. Eller vi skal lige låse koden op her. Kan vi lige finde vejen? Det må være den der og den der. Hvad så? Den der. Vi gjorde det! Vi har låst op. Vi er indenfor nu. Inden i fru Hansens hus. Genialt. Okay. Der er noget armor på her. Jeg er ikke sikker på, hvad det er for noget. Er det noget, vi skal bruge til noget? Tror jeg faktisk ikke rigtigt. Jo, vi kan bruge den der. Hvordan vi tager det med? Fordi jeg aner ikke, hvor gode ting fru Hansen render rundt med. Men hun kunne godt have meget gode ting på sig. Det kunne hun virkelig godt. Altså, er der noget andet på det her armor? Det tror jeg ikke, der er. Hvad er det her? Der er kister. Der er ikke noget der i. Der må være et eller andet rundt omkring. Vi kigger alle rummene igennem. Hvorfor er fru Hansen heller ikke hjemme? Det virker meget mærkeligt det her. Det gør det virkelig. Bassinen. Hvorfor er der... der er sådan noget træ under det. Okay, det virker meget underligt. Virkelig underligt faktisk. Hun har en privat bar, der er fyldt med vodka. Hvad er der i vodkaen? Nausea og slowness. Ellers tak du. Det er alle mulige forskellige drinks, der ligger herinde. Wow. Okay. Dem skal vi have med os. Der er sindssygt mange effekter på, der er dårlige. Fuldstændig genialt jo. Det tager vi med os. Det er det, vi tager med os. Vent lidt. Der er altså lidt misfarvning her. Det virker som om, at det er farvet fuldstændig forkert. Gør det ikke det? Jeg synes jeg lidt, det gør. Det virker det virkelig som om. Hvordan gør vi så? Altså, er der en dør her, eller hvad? Det virker som om... Jeg ved ikke. Det lyder ikke anderledes eller noget. Hvad med faklen? Faklen åbnede en dør! Vi kom indenfor. Kan den her også åbne? Det kan den. Fru Hansen! Nej! Hvad? Nej! Mit hoved! Hvor er jeg henne? Hvad? Hvad er det her? Har fru Hansen spadet mig inden? Der er døden ikke i hovedet! Og hvad er det her? Der er en, der har talt dage, han har været her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dage kun! Okay. Så den person, der har været her, har max overlevet i 7 dage. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Vi har en blomst, der er fuldstændig død, ligner det. Og, altså, vent, er det en ventilationsskakt? Kan vi komme derind? Det er nok vores eneste vej ud, faktisk. Har vi en ovn? Vi har en ovn. En trapdoor. Okay. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge en trapdoor til. Altså, den kan jeg ikke bruge til super meget. Det kan jeg godt nok ikke. Men hvad skal man så... Altså, kan jeg komme under her? Det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke gøre... Vent.
Vent. Der er et hul ind her. Er det der? Vent lidt. Er det derinde? Der sidder en lever der. Ja tak! Den åbnede op. Og hvad kan det her gøre for mig? Hvis jeg nu sætter den der, kan jeg så komme til at ligge ned måske? Hvis jeg er heldig. Jeg skal ind under der og ligge på en eller anden måde. Hvordan kan jeg gøre det? Jeg sætter den der. Prøv at se her. Hvis jeg sneaker ind under her, måske ligger mig ned. Jeg tror, vi skal gøre det her lidt anderledes. Prøv at se her. Jeg har den nu. Jeg har den nu. Jeg går derind, ligger mig ned, kravler ind her. Vi kommer ind i ventilationsskakten. Det her er jo virkelig genialt. Og hvad er det her? Glas ned. Vi går ned. Vi går ned her. Hvad er det her for et sted? Ting fangen har haft på sig. Der er mine ting. Alle mine ting. Vi tager potionsene. Vi tager mit armor tilbage. Jeg kan godt lukke for, at vi tager ikke det normale armor på igen. Det gør vi ikke. Vi tager det der på. Fru Hansen var stærk. Altså meget stærk. Hun havde gode ting på sig. Det havde hun godt nok. Hvad er det der herinde? Der er bare vores... Vent. Vent lige lidt. Eller ikke vores rum, men vores fangerum. Hun er kun så kig... Vent. Hun er nok 100% klar på, at jeg er kommet ud så. Åh nej. Vi lukker døren igen. Der er ikke nogen, der har været her. Fru Hansen, jeg stikker af herfra. Hvorfor er hun så hyggelig? Hun har seriøst lavet en fangekælder ind i sit hus, hvor hun spærrer folk ind og sådan noget. Og, okay, vi skal ned ad stigen her. Oh my god, det her. Det er det mest uhyggelige, jeg nogensinde har prøvet. Hvorfor er hun sådan der? Fru Hansen, nej. Gå væk. Gå væk med dig. Ja, hun har et diamantsvær. Og jeg er ikke sikker på, hvor meget det der skader. Vent, det skader ingenting på mig, fordi at jeg har så gode ting lige nu. Tror jeg. Jeg tror, det er det. Lad os se her. Fru Hansen, du skal ikke slå mig. På nogen som helst måde. Gå væk med dig. Oh my god. Jeg er kamp mod fru Hansen nu. Jeg ved ikke, hvor meget hun har. Jeg aner ikke, hvor meget hun har. Men jeg føler, hun har meget. Hun kunne virkelig godt være sådan en, der har meget liv. Selvom hun er en gammel dame. Efterhånden, tror jeg. Hun ser i hvert fald lidt gammel ud. Gør hun ikke det? Det synes jeg, hun gør. Har hun fanget mig der? Oh nej. Jeg glæder mig virkelig til at finde ud af, hvad der sker. Men inden vi finder ud af det, skal vi selvfølgelig have dagens joker på skærmen her. Og i dag er det Mathilde, der kommer op på skærmen, som har skrevet: hvorfor vil læreren ikke suge? Svaret er: fordi det er for dyrt. Og tusind tak for de kommentarer. Hvis du godt ser kunne komme op på skærmen i min næste video, skal du også skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du tager for nettet. Det må også være en joke, du selv finder på. Men det er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af videoen. By the way, er du ikke subscribed, så skynd dig at subscribe. Det er helt gratis, og der er faktisk ingen grund til, at du ikke gør det. Hun ender med at broke mit gear på det her. Det er jo ikke godt. Nej. Vi slår der. Der. Kom nu. Fru Hansen. Stop med at slå mig. Du skal ikke slå. Gå væk. Der. Hvordan kan man have så meget liv? Vi fik hende. Hvad er det der? Vi fik det gigantiske diamantsvær. Oh my god. Okay, vi er nødt til lige at undersøge det her sted, før vi kommer ud herfra. Oh my god. Hvad er det her? Hvad er det her for? Okay, der er nogen. Jeg har lige fået mit eget hoved. Hun har været så klar til at bare tage mit hoved frem. Nej. Okay, vi skal ud herfra. Hvad er det her for et kæmpe sted? What? På det overvej et kæmpe sted med is og alt muligt andet. Har fru Hansen virkelig været hernede i al den tid? Det er uhyggeligt. Det er virkelig uhyggeligt. Okay, vi skal væk. Jeg skal tilbage til min hule. Det er helt sikkert. Lad os komme op her. Der er noget guld. Vi kan følge. Ja, vi følger guldet. Og hvad skal vi så her? Der er en gang ned der. Der er også en gang ud her. Med en stige ned. Vi kan ikke bruge det der til noget som helst. Jeg er ikke sikker på, hvad det der gjorde. Men jeg håber lidt, at det gjorde, så jeg fik en stige eller trappe eller noget. Der er armor. Mere armor. Hvad har hjelm har ingen enchantments. Så der sidder en dispenser et sted heroppe, men jeg kan ikke se. Den er deroppe. Vi tømmer den. Alle de der enchanted golden apples er til mig. Okay, vi er nødt til at finde vej ud nu. Og det kan ikke gå hurtigt nok, faktisk. Hvorfor er der døde mennesker her? Okay, jeg skal ud herfra. Den anden vej tilbage. Der var en gang nede for enden. Der var en anden gang. Den der gang løber vi ned af. Vi skal ned til døren. Hvad er der herude? Den stopper bare. Jeg er nødt til at komme op på en eller anden måde. Okay, vi kan bruge trapdoorsen til at bygge mig op med. Det er genialt. Vi skal op til den der gang. Det er vi nødt til. Det her er vores eneste vej ud. Shadis, byg for pokker. Op her. Kom nu. Derop. Op igennem her. Vent. Er der blokeret for? Jeg kan komme ud her. Økse. Vi smadrer. Smadrer hul, Shadis. Smadrer hul. Ind igennem her. Oh my god. Hvor er vi henne? Vi er inde i et hus lige nu. Det her, det er meget mærkeligt. Wow. Nej. Vagter. Gå væk med dig. Gå væk. Jeg er ikke klar til at kæmpe lige nu. Det er jeg virkelig ikke. Jeg er bare ikke klar til kamp. På nogen som helst måde. Kom her. Sådan, vi fik ham. Okay, der er ingen tid at spille. Hvor var det, jeg kom fra? Vi kom oppe fra. Hvad er det her? Vi skal væk. Jeg skal over min hule igen. Og så må jeg bo der resten af mit liv. Jeg kan ikke klare det her. Oh my god. Der er flere vagter her. Selvfølgelig er der flere vagter. Shadis, op her. Parkour, Shadis. Nu tager vi den. Vi tager hoppet.
Vi tager hoppet. Nej, vi bygger op. Vi bygger op. Byg, byg, byg. There we go. Hop op der. Hop rundt. Ja, tak. Og så er det bare fart på ud herfra. Vi skal ud herfra. Vent, har de der? De har næsten intet liv. Okay, lige meget. Jeg skal ikke dræbe deres iron golems. Det skal jeg ikke. Jeg skal bare væk. Oh my god, vi vil være der. Vi vil være der. Åh, det skal gå stærkt. Jeg skal bare ned nu. Jeg skal bare ned. Åh, nej, nej, nej. Okay, lad os komme ind. Lad os komme indenfor. Indenfor, indenfor, indenfor. Og sluk laseren. There we go. Vi er tilbage i grotten. Jeg klarede det. Jeg tror, min tid som røver her, den er altså færdig. Jeg gider ikke være røver mere. Det gider jeg godt nok ikke. Hvis du nåede den video, så kan du smide kæmpe like og subscribe til min kanal. Det vil jeg blive mega, mega glad for. Og ellers tjek min merchandise ud i beskrivelsen. Og så ses vi bare i næste video sammen. Hej!